Godmorgen. I dag skal jeg ud og prøve at stå på wakeboard. Det har jeg aldrig nogensinde prøvet før. Jeg har egentlig ikke prøvet så meget sådan noget vandski, jetski, alt sådan noget. Men i dag skal jeg en tur på vandet, og det glæder jeg mig sindssygt meget til at prøve. Og så skal jeg mødes med en, der hedder Robin, som bare er sindssygt god til det. Så det glæder mig bare rigtig meget til. Så må vi se, om han er ved at være på duerne. Jeg så, han parkerede bilen før, så må ikke han er her. Godmorgen. Godmorgen. Er du frisk? Ja, en lille smule. Okay. Jeg skal Vi skal stå på wakeboard. med dig på vandet i dag. Glæder du? Ja, jeg glæder mig. Det bliver vildt. Jeg har aldrig prøvet så meget og sådan noget før, så Det skal blive rigtig godt. Men du er god til det, så jeg er i trygge hænder. Jamen, skal vi komme afsted? Holder mig. Men hvis du bare skubber mig i gang, så tror jeg det kører. Du behøver ikke trykke frem, du bare gør sådan her. Men okay, og jeg drejer sådan her. Jeg ville have været derovre, men det gik ikke så godt. Okay. Det var faktisk godt, man kunne få meget sjovt til at gå med. Champion. Fedt til Bornholm. Ja, den er meget fed. Det Er det så fed udenfor, eller hvad? Det er ligesom at surfe bølger. Ja, det er det. Altså, nu er det jo meget glat herinde. Ja, men du mærker, ja, altså, du kan sætte den på lageret, der er det lidt mere fedt. Men det er det her med, at det skaber fremdrift. Ja. Bare er wave jo. Men så mærkes det også, det mærkes jo decideret som en bølgesurf. Fuldstændig. Du kan pumpe på samme måde. Og du kan dreje, altså du kan dreje på så meget her. Altså, fordi den jo bare kan smække helt herom. Eller jeg ved ikke, om du kan, men det er sådan her balancen til. Jeg kan ikke. Ja, lad os prøve. Jeg kan få den sådan 2 meter. Altså, når man drejer rundt, eller hvad? Så laver Ja, du kan egentlig bare kaste den væk den anden vej. Hvis vi havde hele dagen herude, så kunne jeg godt gå hen og blive stedig, og så bare ikke ville tage hjem herfra før. For du kan alt sport. Ja, det er sjovt. Så skal jeg bare have en til altid at skubbe mig. Og du kan holde det. Ja. Men jeg forstår ikke, hvordan...
Susanne, så er vi her. Jeg har det som om, at jeg skal op og prøve en karusel. Jeg ved ikke helt, hvad jeg går ind til. I ved sådan, man kan sådan mærke det ned i maven, og ja, men altså, Det bliver rigtig godt. jeg tror, jeg er i trygge hænder, eller hvad man siger. Rigtig trygge Er jeg det? Ja. Ja. Jeg skal nok passe på det. Men du har heller aldrig været her før. Jeg har allerede, det er også min første debut herovre, men det ser fantastisk ud, solen skinner. Ja. Jeg ved godt, hvorfor solen skinner, ikke? Du lige kommer så. Tag den med. Det er mere, den kommer. Ja. Dropper vinden så også lige med. Ja, det dropper også. Du lavede alt muligt derude. Men er det okay forhold til sådan, når man er begynder, eller hvad? Ja, eller det er fint. Altså, der er en lille smule vind, men det gør ikke noget. Der er masser, der også kører derude. Ja, okay. Som også er nybegynder. Så, Ja. så det er egentlig fint, når man kører rundt. Ja. Lige over på den anden side derovre, du kan se ham, der er derovre nu. Der er en lille smule bølger. Okay. Men ellers så er det... Så det er den vilde okay. side derovre? Ja, man skal lige rundt i svingene. Og så på lange siden rundt i svingene. Ja. Ja, jamen jeg er stadigvæk ved godt mod. Det skal nok blive sjovt. Ja, det bliver rigtig godt. Ja, ikke? Jeg har været ude de første par gange, og Robin har fået mig lært at stå et lille stykke, og nu begynder det faktisk at være rigtig sjovt, men jeg tog lige sådan et halvt styrt på hovedet, det var sgu noget oplevelse, men jeg er bare mega klar på at køre en masse mere. Det er virkelig skægt.
Det gik vist okay, gjorde det ikke det? Det gik det rigtig godt. Må vist lige prøve det igen. Ja. Eller hvad? Nej, jeg står fint. Du kom hele vejen ned. Ja, hele vejen ned, men ikke hele vejen rundt. Kom ikke hele vejen rundt, men altså det var i forhold til, at der er masser af andre, der bruger måske 2 timer på at ligge og falde, så slet ikke kommer op. Så synes du faktisk, det var okay? Jeg synes faktisk, det var rigtig godt. Så jeg skal gøre det igen? Ja. Okay. Og så have nogle runder herude, ikke? Ja, det bliver jeg nødt til. Men nu er det også oplagt, når jeg lige har svigerfamilien lige i nærheden. Præcis. Ja. Men så er du altid velkommen til København. Det var så sjovt. Men hvor ligger det henne? Den ligger ude ved kraftværket derude. Okay. Ude ved Kløvermarken. Ja. Så lige, hvad er det, kvarter på cykel. Okay. Ja. Men jeg kommer forbi. Men tak for en god oplevelse. Det var fedt. Så har vi været en dag her i Kabelpark i Hvide Sande, og nu tror jeg, vi skal til at hjem af. Men hvis I er forbi eller er på de her kanter, så vil jeg klart anbefale at tage herud. Det er virkelig, virkelig, virkelig sjovt. Og selvom man falder de første 10 gange, så bare kom herud. Skal vi komme hjem af?